Lad os hoppe ud i det. Tak fordi I vil deltage i det her webinar. Det er et webinar, vi har holdt før, så jeg ved ikke, det henvender sig i den grad til folk, der ligesom lige vil catches op på, hvad Invoices er for en størrelse, og hvordan I bedst muligt bruger det, og lige komme igennem nogle forskellige grundelementer i Readsoft. Så hvis I synes, det er for trivielt for nogle af jer, så forstår jeg fint, hvis I hopper ud. Men det, vi skal tale om i dag, det er lige en introduktion til de forskellige moduler, som I har nok bemærket, at Readsoft består af. Så vil jeg introducere lidt om Manager-modulet, og jeg vil også komme ind på Verify-modulet og Optimize-modulet, så vi får rygende travlt. Så vil jeg præsentere nogle af nøglebegreberne, blandt andet hvad er en invoice-profil, og hvad er en fakturadefinition, og så vil jeg vise også lidt grundlæggende Optimize-funktionalitet. Hvis vi lige starter med selve moduloversigten, som I nok har set, når I går ned i jeres Windows-menu og skriver Readsoft, så kommer der en masse sjove pile op. Det er egentlig alle de forskellige moduler, som selve Readsoft Invoice-produktet består af. Alle moduler er sådan set nogen, som hænger sammen på skønste vis, men de har hver især en funktionalitet, som er afgrænset af hvert modul. Hvis vi lige prøver sådan at dele modulerne op i det, jeg kalder rutiner, så har vi det, der hedder de administrative rutiner. Deroppe der har vi valgt at smide Manager-modulet. Og i gamle dage lå Optimize-modulet også. Manager-modulet, det er sådan lidt mere det, som vi fra Encoma bruger til at sætte jeres systemer op og få det sat op, at I kan aflevere data til jeres økonomisystemer, og I kan få data ind i jeres system, baseret på din mail, postkasser, eller hvad det nu er, I har. Optimize-modulet, det vil jeg egentlig gerne hellere have, at vi smider ned i de daglige rutiner. I gamle dage sagde vi, at Optimize, det var noget, man går en gang imellem. Jeg vil egentlig hellere have, at I bruger jeres tid på at optimere, end at sidde og lave trivielle opgaver med at verificere dagligt. Scan-modul, det bliver ikke brugt så meget i dag, da de fleste af jer modtager fakturer på en e-mail. Der har vi i dag et produkt, som trækker dem ind automatisk via det, der hedder Interpret. Den går simpelthen ned og kigger i jeres postkasser og trækker mailen ind den vej. Så har vi Verify-modul. Det er der, hvor I bruger nok den største del af jeres tid. Og derudover så har vi to moduler mere, som vi kalder automatiske kørsler. Det er Interpret-modulet. Det er selve motoren i det hele. Og så har vi Transfer, som skubber de data, I nu har fanget over jeres økonomisystem. Hvis jeg lige prøver at vise, hvordan flowet er for en faktura, så bliver den født i scanningsøjemed, eller hvis I får en e-mail. Det er oftest et billede, pdf eller et TIFF-billede, I modtager. Den ryger ned i jeres kælder, ned i det, der hedder Interpret-modulet, hvor vi identificerer fakturaen. Det vil sige, at vi forsøger at afklare, hvem er det, der har sendt den til jer. Og når vi har gjort det, så vil vi gå i gang med at trække de data ud, vi kan finde på jeres faktura, og så efterfølgende validere dem. Og under valideringsprocessen, der finder vi ud af, om en faktura der er fejl på den. Altså det vil sige, forventede vi, der stod en ting, men det gjorde der ikke, eller den fandt ikke et eller andet, jamen så har vi ligesom to overordnede status, vi kan sætte. Enten så er den godkendt, eller så er der fejl på. Og hvis der er fejl på, så smider vi den ned forbi jeres Verify-modul. Og det er her, hvor I som bruger ser fakturen første gang. Jeres opgave her er selvfølgelig at finde ud af at få rettet de ting, der nu måtte være forkerte, og så derefter godkendt fakturen, hvor I så får igen den her status, som også skulle komme ned fra Interpret-modulet, at den er godkendt. Når den er godkendt, så skiller vi lige tingene ad, sender data i en retning og sender jeres billede i en anden retning, men i sidste ende havner det helt inde i jeres økonomisystem, og der blev startet et workflow op. Når vi har fået workflowet startet op, eller med succes afleveret dataen på jeres økonomisystem, så har vi sådan set ikke rigtig noget tilbage af fakturen i Readsoft længere. Så er det, der hedder et dødt dokument for os. Så Readsoft består kun af dokumenter, som er i live, fra at det bliver født over scanningsmodulet, til vi afleverer det i jeres økonomisystem.
Det jeg så vil gå ind og prøve at gå lidt mere i dybden med i dag, det er som sagt, jeg vil fortælle lidt om manager-modulet, og så vil jeg også vise, hvad en fakturprofil er og en fakturdefinition, og så prøve at optimere lidt på dem. Hvis vi lige starter med manager-modulet. Der er ikke ret mange af jer, der har adgang til det, og det er der sådan lidt en grund til, fordi man kan lave frygtelig meget ballade herinde. Men første gang, at vi kommer på banen, der skal vi selvfølgelig have sat et system op i samarbejde med jer, hvor at hvor vi sætter blandt andet det, vi kalder en fakturprofil op. En fakturprofil, det er den indeholder en masse forskellige informationer om, hvordan I arbejder i virksomheden. Jeg skal nok lige komme lidt i dybden på det, men hvis I lige kigger i manageren her, så har vi over i vores venstre side. Jeg skal nok lige, hvis det er meget småt, så kan I holde kontrol ned og scrolle på jeres mus, så skulle I meget gerne kunne forstå den i Teams. Men fakturprofiler, dem har vi listet over i siden herover. Og som sagt, der er et lille plus ud for hver profil. Hvis vi udvider dem, så kan vi se, at de består af noget, der hedder identifier-profiler. Der er feltprofiler, transaktionsbeskrivelser, jobbeskrivelser, og noget, vi egentlig aldrig rigtig bruger til noget. Identifier profiles, det er de felter, vi bruger til at identificere jeres faktura, det vil sige, hvem den er sendt fra. Og der har vi som udgangspunkt i de fleste af profilerne to felter. Det ene, det er et logo, som er et grafisk element, og det andet, det er tal-ID, som er nogle talkombinationer, som vi kan identificere leverandøren på. Det grafiske element, det er ofte logoet, vi kigger på. Det vil sige, at vi kigger på den øverste tredjedel af jeres faktura, hvorhen vi kunne finde et logo. Tal-ID, det vil oftest være et CVR-nummer eller et telefonnummer. Det er egentlig underordnet, hvad vi kigger efter, men som udgangspunkt er den sat op til at kigge efter CVR-nummer. Fordelen ved et tal-ID, det er, at du kan også bruge søgetitler til at prøve at finde den information, som gør, at vi fanger den rigtige leverandør. I kan sætte op til 3 identifiers på jeres profiler, så det er ikke alle, der har et logo, ser vi fra tid til anden. Derfor kan det nogle gange være ret, at vi har 2 forskellige tal-ID'er, vi kan søge efter på en faktura. Så har vi det, der hedder feltprofilerne. Feltprofilerne, det er de informationer, som I gerne vil have afløftet fra jeres faktura og sendt med over jeres økonomisystem. Og tommelfingerreglen er her egentlig at få så få felter med som muligt selvfølgelig. Der er ingen grund til at fange noget, I ikke har brug for, og skabe en flaskehals eller unødig tidsforbrug. Så har vi det her line item table. Det er, hvis I fanger fakturalinjer også, så kan vi sætte det op. Det er ikke mange af jer, der gør det, men det er herinde, vi sætter det op. Så har vi jobbeskrivelser. Det er her, vi definerer, hvordan I ønsker at få en faktura ind i jeres system. Det kan være via en e-mail, det kan være en XML. I kan få det fra en harddisk et eller andet sted, eller I kan gå ud i en scanner og smide et stykke papir i der. Men det er her, vi afgør, hvordan og hvorledes fakturen skal komme ind i systemet. Og det er også her, vi fortæller, hvordan vi afleverer en faktura. Og det kan igen også gøres på mange forskellige måder. Blandt andet direkte integration i jeres økonomisystemer, eller vi afleverer bare en fil ved hoveddøren, som jeg plejer at sige. I manageren kan I også gå ind og se samtlige fakturer, der ligger i jeres system på kryds og tværs af forskellige profiler og forskellige postkasser, hvad end I måtte have inde i jeres Verify-modul. Vi kan også se, hvad for nogle fakturer, der ligger og venter på at blive processeret, og hvad for nogle, der venter på at komme videre til jeres økonomisystem. Det er altså noget, man kan se herindefra også. Så kan vi se, hvilke definitioner I har, igen, kryds og tværs af alle profiler. Der er lige et par stykker i mit system, så den skal lige tænke lidt over det. Men herinde, der kan I også se alle dem, der ligger hernede af. Så har vi muligheden for at se, hvilke leverandører vi har i jeres system. Jeg har ikke så mange, det er et demosystem, jeg kører med. Men, og vi kan ligeledes se, jeg skal lige huske siges, definitionerne. For dem af jer, der allerede har arbejdet med definitioner,
Det er den samme information, vi ser i manageren, som vi ser over i Optimize. Vi kan bare ikke optimisere på fakturadefinitionerne. Fordelen ved at kigge på dem ind i manageren, det er, at skulle der være en fakturadefinition, der er låst, fordi at enten er der en, der har siddet og arbejdet i den og gået hjem, eller har modulet er crashet, eller et eller andet, så kan man gå ind i manageren og låse en fakturadefinition op. Derudover så kører vi det, der hedder vores maintenance job inden for manageren. Maintenance job er enten, at du importerer masterdata. Det er oftest et job, der kører skeduleret en gang i døgnet. Men skulle I have en vigtig leverandør, I skal have i jeres system, som er blevet eksporteret fra jeres økonomisystem, så kan I gå ind og starte den manuelt herindefra. Ligeledes så har der noget, der hedder et vedligeholdelsesjob. Det er, hvor vi går ind og rydder op i... Der går vi simpelthen ind og rydder op i jeres definitioner. Og det gør vi, fordi vi ikke ønsker at have gamle definitioner liggende, eller definitioner, som egentlig ikke fungerer særlig godt i jeres system. Så kører vi sådan et oprydningsjob en gang om ugen, ofte som søndagen, så det er friskt, når I kommer tilbage mandag morgen. Den sidste ting, jeg lige hurtigt vil vise herindefra, det er, at vi har også det, der hedder procesloggen. Proceslog, det er, nu siger jeg godt nok, at vi gemmer ikke rigtig noget information om en faktura, der er sendt ud af jeres system. Men en proceslog er en lille stump, der fortæller, hvad har der egentlig været igennem systemet. Og det, den er god til, det er, hvis I for eksempel skal finde ud af, om en faktura har været igennem eller ej. I kan gå ind og søge på et fakturanummer, og der kan I sådan, begynde at se, ligesom, hvor langt fakturen er kommet i systemet. For eksempel den, jeg lige viser herop, den er allerede blevet slettet i managermodulet, så derfor er den aldrig kommet videre til jeres økonomisystem. Det samme er de efterfølgende hernede. Der er ikke rigtig nogen, der er kommet hele vejen til transfermodul, som er det sidste modul i kæden, der sender det ind i jeres økonomisystem. Så på den her måde vil I lynhurtigt kunne se, hvor langt et dokument er kommet. For at det er afleveret i jeres økonomisystem, så skal det være slettet i det, der hedder transfer. I kan klikke på en fakturalinje, så kan I se, hvornår fakturen den er modtaget. I kan se, hvem den er kommet fra, og I kan se subject på mailen, og hvor dato den ligger inde i jeres postkasse, og hvad attachment den hedder. Så kan I se, hvem der har godkendt den, og hvornår, og hvad tid den er sendt videre til jeres økonomisystem. Så der er sådan ret gode informationer herinde. Procesloggen er også en, vi sletter over tid. Den fylder utrolig meget i systemet, og sløver det også, så det bliver også ryddet op. Ofte gemmer vi 3 måneder data herinde, men heller ikke mere end det. Det var ligesom, hvad jeg vil vise omkring managermodulet. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål til det, ellers så er I velkommen til at i hvert fald bare bryde ind. Så nu nævnte jeg så, at vi havde en masse forskellige fakturaprofiler. Og det, der er ved en fakturaprofil, det er, at den er egentlig mere end bare et input-output og feltdefinition. Det er også, den er sprogbaseret. Og det gør også, at man skal overveje, hvad er det for en sprog, man vælger, fordi det har en stor betydning. Ikke bare, at felterne står på det sprog, man nu vælger, men det har betydning for, hvis du ved, I kommer til at skal sende data ind i et dansk selskab i jeres økonomisystem for eksempel, så er det vigtigt, at eller ikke vigtigt, men jeg vil anbefale, at man går ind og siger, at man opretter en dansk profil, og jeg skal nok komme ind på, hvorfor. Derudover skal man også overveje, at hovedparten af de fakturer, man modtager, er de danske. Og grunden til det er, at der ligger noget forretningslogik bag hver en fakturaprofil. Blandt andet, hvilke momssatser er gyldigt i det pågældende land, man vælger. Hvilke søgetitler kigger man ofte efter på de fakturer, som I modtager. Men virkeligheden i dag er jo bare ikke sådan, at man kun får det på et sprog. Selvom vi arbejder meget med danske virksomheder, så får vi selvfølgelig også fakturer på, hvor det står på engelsk, blandt andet. Og for ligesom at illustrere for jer, hvad det vil sige at have en standard dansk sprogprofil og en standard engelsk sprogprofil, der kan I se, at som udgangspunkt skriver den
feltnavnene på dansk, når I vælger den danske, og på engelsk, når I vælger den engelske. Kører man en dansk faktura ind i en dansk sprogprofil, uden at have lavet nogen form for optimering til at starte med, så har den en bedre genkendelsesgrad allerede fra starten af. Hvorimod på den engelske, der kan den faktisk ikke rigtig finde noget som helst. Og derfor er det også relevant at tale førstegangsgenkendelse på fakturaer. Hele målet med selvfølgelig at reach off, det er at få automatiseret jeres processer så meget som muligt, og få jer til at bruge mindst mulig tid i jeres Verify-modul. Og grunden til, at systemet reagerer, som det gør, det er, fordi vi har det, der hedder søgetitler. Og når du vælger en dansk profil, nu kan jeg lige prøve at direkte gå i manageren og vise det. Jeg har prøvet at illustrere heroppe, hvor jeg har en dansk fakturaprofil, fuldstændig nyoprettet. Og det virker på den måde, at når vi får en faktura den aller første gang, så går systemet ind og kigger efter nogle forskellige søgetitler for at finde de ting, den skal afløse på en faktura. Nu prøver jeg at åbne fakturanummeret som et eksempel. Og når vi kigger under titler, så er der de her få søgeord, vi kigger på for et eller andet faktura, fakturanummer, kreditnota, nummer, regning osv. Når den finder et af de ord, så ved den, at hvis titlen står her, så vil den gå ud til højre og se, om den kan finde noget, som er sigende for den. Ligeledes vil den prøve at kigge nedenunder titlen. Det er de hovedregler, den har arbejdet ud fra. Modtage så en faktura på engelsk for eksempel, hvor der står invoice eller invoice number, så vil den titel, altså den vil ikke være i listen, så derfor vil den heller ikke vælge noget og vil spørge jer og sige, at jeg kan ikke finde det her. Så det vi egentlig også lægger op til, det er, at der er ikke noget til hinder for, at man, der er ikke noget til hinder for, at man går ind og skriver nogle nye titler ind i jeres profiler. Det er blandt andet gjort her ved, at hvis man går ind og åbner en profil og går ned i titler, så kan man stille sig i titelfeltet og så skrive nogle af de ord, som man oftest falder over på de forskellige sprog, man modtager af fakturer. Så udover det, så selvfølgelig en dansk profil, men jeg også vil ind og skrive invoice og invoice number osv. osv. Det gør bare, at når jeg kører mine fakturer igennem på den her customiserede danske profil, jamen så får jeg en meget, meget bedre førstegangs genkendelsesgrad. Godt. Så er der den næste, skal vi se, hvor det er henne. Det var der. Så sagde jeg, at der ligger noget forretningslogik nedenunder også. Blandt andet kan vi se på den danske fakturaprofil, at der er 25 og 0 som standard VAT-værdier. Man kan sagtens gå ind og tilføje flere selv, men den er der ikke som udgangspunkt. Og det, som det oftest resulterer i, det er, at vi får en valideringsfejl, at den kan ikke rigtig få regnstykket til at gå op, når den siger, at det procent, eller hvis der er 13% moms på en faktura, så vil den fejle i valideringen, da den ikke fremgår af listen. I kan selvfølgelig se lige så mange ind, som I har lyst til. Udover det, så kan jeg også se ud fra invoice number for eksempel, der har vi noget, der hedder exclude titles. Det er nogle af de ord, som den ikke må bruge til at finde et fakturanummer med. For eksempel fakturaadresse eller kundenummer osv. Det falder den over dem, så må den ikke sige, det er invoice number. Igen, det er en liste, I kan vedligeholde. I kan også skrive udenlandske ord ind i den her liste. Og det kan I gøre ud fra hvert eneste felt, der er. Og faktisk også logo. Det fremgår ikke her, men skulle der komme et ord, hvor den gerne vil have, at invoice for eksempel, tror den er et logo, det vil være rigtig skidt, i og med, at der er mange, der skriver invoice på deres fakturer, og derfor vil den også fejlagtigt tro, at det er en samme leverandør, hvis der er et logo, det er valgt som, eller invoice er valgt som logo. Så er der noget, der hedder standard format specifikationer. Jeg vil lige gå i manageren og vise igen. En formatspecifikation er en valideringsregel, at systemet bruger. Der var den. Specifikationen fortæller systemet, at hvis jeg finder en værdi her, så går den ned og sammenligner med den specifikation, som der er sat.
Hvis jeg for eksempel fandt en fakturanummer, der hedder INV 123, så står der egentlig nede i formatet, at det må kun være et numerisk felt i fakturanummeret. Udover det, så kan jeg se, at det numeriske felt må kun være imellem 2 og 15 karakterer i længde. Det vil gøre, at systemet vil komme ind og komme med en valideringsfejl til jer og sige, jamen det kan godt være, at jeg mener, jeg har fundet noget rigtigt, men det lever ikke op til den specifikation, I har lavet. Og da et fakturanummer oftest består både af tal og bogstaver, så vil I i bund og grund altid få valideringsfejl på et fakturanummer, hvis I ikke går ind og gør noget aktivt. Og det jeg godt vil have, at man kigger ind i, når man gennemgår alle sine felter, det er, har jeg ramt bredt nok til at kunne favne alle forskellige leverandørs fakturer? Og favne bredt nok, der mener jeg altså, at man skal gå ind og overveje, skal vi slå til, at den både må acceptere bogstaver og specielt karakter. Hvis der er nogen, der laver bindestreg i deres fakturanummer, for eksempel, så kryds nogle flere af de her forskellige formattyper af. Udover det, så ændrer man, hvis I bemærkede før, så stod der N, hvor nu står der X. N og X og A er de tal eller bogstaver, vi bruger mest, hvor X betyder, at det kan være alle former for karakterer. Både tal, bogstaver, bindestreger osv. osv. N, det er kun numeriske tal, og A, det er bogstaver. Jeg skal nok prøve at komme lidt nærmere ind på dem lidt senere i præsentationen. Men i og med, at I går ind og gør det her, så bliver systemet også mere tolerant over for variationer fra jeres forskellige leverandører. Og det er godt i førstegangsgenkendelse af jeres leverandørfakturer. Tilbage til PowerPointen. Så er der en ting mere, som jeg viste det her med, at den valideret på, om momssatsen er rigtig. For at den selvfølgelig kan gøre det, der skal den bruge nogle forskellige beløber. Den skal blandt andet bruge jeres momsbeløb, jeres totalbeløb og jeres nettobeløb. Så minimum skal den bruge 3. Så vil den kunne lave en udregning, der siger, om den har valgt nettobeløbet korrekt i forhold til totalbeløbet. Den ved som udgangspunkt, eller oftest er nettobeløbet lavere end totalbeløbet, medmindre det er uden moms selvfølgelig. Men den ved som udgangspunkt altid, at momsbeløbet er lavere end både netto og total. Så den har nogle forskellige regneregler, den går ud fra, så den vælger de rigtige beløber. Der er mange, der ikke afløfter nettobeløb, hvor de kun tager moms og totalen. Og så har den desværre bare et problem med at lave de her valideringsregler. Opstår der en valideringsregel, så fortæller den også, at den kan ikke få tingene til at gå op. Så kommer der en dialog ind i Verify, der siger, at totalbeløbet ikke er lige med netto plus moms. Og eventuelt hvis der er noget fragt indover. I slår amount validation til ind i en konfigurationsfil, der hedder Global Extra. Jeg vil nok ikke anbefale, at I går ned og rydder i den, men I kan bede os om at kigge på det, hvis der er I interesseret i det. Så nu nævner jeg rigtig meget af de her fakturadefinitioner. Så hvad er det for en størrelse? Det er i bund og grund, I skal forestille jer, det er en guide, som Reach bruger til at fortælle, hvordan et givet dokument skal aflæses for en leverandør. I kan forestille jer, ligesom I har en faktura, hvor I lægger et stykke kalkerepapir ovenover og klipper nogle huller i. Og ved at lægge det på, så ved systemet præcist, at når det er fra en komma, så skal vi læse fakturanummeret ned i det hjørne, og vi skal have dato op i det andet hjørne, og logoet ligger jo i midten. Det er egentlig i bund og grund det, som en fakturadefinition er. Og de er rigtig gode, men de kan også være en skidt ting, i og med en fakturadefinition, der kommer flere og flere hele tiden. Og de skal altså vedligeholdes, ellers begynder systemet at blive rigtig skidt. Og det skal jeg nok vise jer nu her. Men jeg synes, at for lige at demonstrere det bedst muligt, så lad os prøve at optimere en fakturadefinition. Og så vil jeg prøve at fortælle undervejs, hvordan og hvorledes de egentlig kommer ind i systemet. Det der er med en fakturadefinition, det er, at det er en tro kopi af jeres profil. Så det vil sige, allerførste gang I får en faktura ind fra en leverandør, så opretter systemet en kopi af profilen. Og lige nu på min danske profil, der har jeg ingen definition overhovedet, så jeg har ikke forberedt noget i TV-køkkenet.
Så nu prøver jeg lige at køre en faktura ind. Jeg skal lige have min mail. Kør det herovre. Så jeg kan ramme. Sådan der. Godt. Jeg prøver lige at køre en faktura ind. Det her det er det, der hedder Interpret-modul. Det er det, som så kører automatisk, som I egentlig aldrig stifter bekendtskab med. Men den går simpelthen ned og kigger i postkassen, ligger der nogen i indbakken. Hvis der gør det, så samler den op, smider den over et arbejdsområde, og så går den i gang med at kigge på fakturen. Se, nu sagde den, der var en faktura, og det passer meget godt med, at jeg lader en derover. Og det første sker i Verify. Nu vil jeg over i Verify-modulet, som sagt, eller som I sikkert ved, vi får en liste over alle de fakturer, der ligger og venter derinde. Første gang vi får en faktura ind fra en leverandør, som den ikke har set før, så vil der være et gult udråbstegn heroppe. Det betyder, at systemet har en idé om, at det kunne være Coop Deck Service. Men da den ikke har set den før, så vil den gerne have, at du ligesom bekræfter det. Og det ser ud til at være rigtigt nok. Og det, som den har været inde at gøre, det er egentlig at kigge på nogle af de informationer, der er på fakturen, og sammenligne med det, som der er i jeres masterdata. Masterdataen, det er den information, I trækker ud af jeres økonomisystem. Og første øvelse herinde, det er egentlig bare at gå ind og sige, det er den rigtige. Så er der nogle ting, den ikke har kunne finde, og det er egentlig fair nok. Den har fundet ud af, at det er en faktura. Fakturanummeret har den ikke kunne finde, og det kan jeg egentlig godt forstå, for der står ikke noget. Det der står her, men der er ikke nogen søgetitler ud fra. Så der vil den gerne have hjælp. Så vi dobbeltklikker bare på det, og forvælger den. Fakturadatoen, den er god nok. Nettobeløbet, den er ikke helt rigtig. Der har den heller ikke rigtig kunne finde søgetitel ud for, men vi hjælper den. Det er rigtigt. Der. Vi fortæller, det er det, der står her. Momsbeløb og totalbeløb er ikke nok. Valutaen, det er heller ikke angivet på fakturen, men da det er en dansk leverandør, så gætter det på, at det er en dansk valuta. Der er ikke noget ordernummer, der er ikke noget registreringsnummer, der er ikke noget kontonummer eller noget andet. Det er egentlig det, som der lige er på den her nu. Når jeg går ind og siger okay til en faktura, så bliver min fakturskabelon automatisk lavet. Som I kan se, så er der kommet en fakturadefinition. Det vi kan se lige nu, det er, at den har været brugt én gang i alt, og den er blevet genkendt 100%. Og det passer meget godt med, at den gættede egentlig rigtigt, så derfor har den fået en addend rate på 100. Det jeg så kan prøve nu, det er at køre den selv samme faktura ind i systemet og se, hvordan at systemet vil reagere anden gang, at den modtager den faktura fra den her leverandør. Bare for at se, om der skulle have sket en forskel. Nu har jeg lavet sådan et system, så vi kan se, at der ligger en godkendt faktura. Derfor at den vil I normalt ikke se. Der er kommet en ny en til mig her. Denne gang er det ikke en validation error på leverandøren. Det kan jeg også se, at den er blevet grøn, så den har egentlig fundet ud af endnu, hvem leverandøren er. Alle de ting, nu er jeg i tvivl om før, har den også styr på. Nu er det her felt hernede, det jeg har brugt til at demonstrere, at jeg vil have en værdi ind, derfor vil den altid være rød, og derfor er der en valideringsfejl på det. Men i bund og grund har den egentlig fundet sådan ret meget, men stadigvæk der er nogle ting, der driller mig. Jeg fik heller ikke sat på før, jeg vil egentlig også gerne have afløftet mine linjer. Og måden vi gør det på i Verify, det er tryk på den lille blyant hernede. Når I gør det, så løber man igennem alle de felter, som I så i manageren. Hvis vi lige kigger på den igen. Jeg havde nogle felter herover på linjeniveau. Dem løber den igennem og spørger, hvor på fakturen de er. Det første er et varenummer. Det benytter de ikke dem her. Vi har en varetekst. Den har vi heroppe. Vi har en stykpris. Vi har et antal. Og vi har en linje total. Det er ligesom de 4 informationer, som de har. Og når vi er færdige med at angive de forskellige ting, så trykker vi finish. Og så kører den lige igennem, hvad den har fundet af linjer. Og gemt det ned på definitionen også. Og så kan vi egentlig godkende den. Men som I nok vil mærke, så havde jeg også en masse informationer over på min faktura, som jeg hver gang gik ind og slettede, og som jeg egentlig ikke var interesseret i at afløfte, da det slet ikke var en information, der var tilgængelig.
Så det vi kan gøre over i Optimize, det er, at... Undskyld, må jeg lige spørge om noget? Altså Ja. den der blyant, hvad for et modul var det? Den var i, var det i manageren, eller var det i Verify'en? Det er i Verify, ja. Det er, hvis I har, nu kan jeg lige prøve at trække en ny ind her. Jeg kommer lige tilbage til den, så jeg kan lige vise dig den igen. Vi har åbnet den lige om lidt igen. Men hvis I lige kigger i Optimize nu. Nu kan I se, nu har vi kørt den igennem 2 gange. Så der køres hele tiden statistik over, hvor meget kommer ind i jeres system på den enkelte skabelon. Og igen, ident raten er god. De bliver identificeret ind i Interpret. Jeg skal nok lige prøve at gå alle de her detaljer igennem senere. Men når vi så åbner den i Optimize, så har vi, som I kunne se, vi har alle informationerne omkring de felter, som vi gerne vil afløfte. Dem vi sat op over i vores manager. Logoet har den egentlig ikke fundet eller gjort noget ved. Den har ikke behov for at finde det. Det skal også, den er not learned. Til gengæld har den vendt at finde en værdi, som er unik for Coop Deck Service, som er deres CVR-nummer. Jeg kunne godt, hvis jeg ville gå ind og sige, at logoet det ligger heroppe. Men det er ikke nødvendigt i det her tilfælde, fordi jeg har sagt inde i mit system, at enten skal den genkende leverandøren på dens logo, eller også på dens tal-ID, det vil sige dens CVR-nummer. Så bare den finder en af de to, så er den glad. Køberen, den behøver ikke at lære systemet. Køberen, det er hvem, der skal modtage fakturen i jeres økonomisystem. Der plejer vi at sætte et job op per køber. Det vil sige, at vi kigger i en given postkasse og ved, alle de fakturer, der ligger dernede, de skal over til den køber over jeres økonomisystem. Så derfor behøver vi ikke at bruge den. Faktur-kreditfeltet. Hvis der er et sted, der står invoice, så kan I vælge det ud selvfølgelig. Oftest vil det være sådan, at de sender din kreditnota, så vil det stå samme sted. Feltet virker sådan, at hvis den finder noget, der relaterer til en kreditnota, så vil den vælge kreditnota, ellers så vil den altid bare vælge invoice som standard. Fakturanummeret, det står hernede. Der er ikke nogen titel på. Og som I kan se, vi gik ind og ændrede det til at være et meget, meget bredt felt. At det kunne være hvad som helst, så længe det er mellem 2 og 17 i længden. Lige for den her leverandør, der kunne man med fordel måske gå ind og sige, at det er faktisk kun en talserie, de sender afsted på 6 cifre. Så det man kan gøre, det er, at man kan ændre fra x 2 til 17 til et n, parentes 6. Så betyder det, at jeg forventer et 6-cifret tal her. Så kan vi krydse alle dem her væk, som vi slog til. Fordi det er kun et numerisk felt, vi forventer at få her. Må jeg lige spørge om noget vedrørende fakturanummer? Vi har et problem med en, som starter med I, og så 6 cifre bagefter. Og selvom jeg sætter den til, at det skal være et I, og så 6 cifre, så aflæser den der I som et et-tal. Hvordan får man rettet det, at den altid skal læse det som et I? Jeg skriver A, og så 1, og så N og 6. Det du kan gøre for at sige, hvad det kun må være, det er, at du kan skrive A, og så kan du lave en firkantparentes i stedet for. Så skriv I. Okay. Og du behøver ikke, hvis det kun er et cifre, så behøver du ikke at skrive parentes 1. Det er underforstået, når du laver et bogstav, så er det en karakter. Ja. Hvis du vil have, at det skal være flere, så kan du selvfølgelig skrive parentes et eller andet. Men i og med, at du sætter et I ind, så fortæller du også systemet, det må kun være et I, du finder på den første position. Og det du skal huske, det er også, at den her alfa, nu ved jeg ikke, om det er et uppercase eller lowercase, men den skal være slået til. Ellers vil den komme med valideringsfejl. Men du kan aldrig tvinge den til at vælge noget, eller skrive noget. Du kan kun guide den til, at det er sådan, at det skal være. Så det er det bedste, du vil kunne gøre. Super. Godt. Tak for det. Men når du har været inde og sige, kan vi lige sige, der er ingen titel på den her, N6, og vi fjerner, at det er andet end numerisk. Det, der er fordelen ved, at vi har det, der hedder et headerfelt, det vil sige felter, der ligger over fakturalinjerne, så ligger det på samme sted. Vi har sådan en positionskasse her, og den fortæller egentlig systemet, om vi skal forvente at finde værdien samme sted på fakturen hver gang, eller om det er noget, der hopper op og ned.
Det kunne meget vel være, at vi skulle læse et totalbeløb, som lå ned under den nederste linje. Hvis den gjorde det, så vil værdien højst sandsynligt hoppe op og ned på fakturen, afhængig af, hvor mange linjer de bruger eller skriver på fakturen. Bruger I den her med position op og ned, eller til siden, eller rundt omkring, så er det vigtigt, at der er en titel, ellers så kan systemet simpelthen ikke finde ud af, hvad der er, I gerne vil fange. Fordi den vil gå hen og kigge efter, for eksempel hvis I leder efter et tillæg. Hvis I markerer tillæg som titlen, så vil den kigge i den position, og lige snart den siger, at der står tillæg, så går den ud til siden og finder værdien. Det ser vi oftest ved beløber, som står på totalbeløb og så videre, står som regel oftest under linjerne. Nu i det her tilfælde, så er det et fast layout, hvor de skriver det nede på nederste side, uanset hvad. Så på det her tilfælde, der er det ikke engang nødvendigt at bruge heller. Men fakturnummer, det står samme sted. Hvis jeg er okay til den også. Og sådan vil jeg egentlig anbefale, at I løber alle jeres felter igennem, og lige holde øje med, at I har de informationer, I skal bruge. Nu gik jeg ind hver gang og sagde, at jeg gider ikke se på ordernummer. For jeg ved, de bruger ikke ordernummer. Det er ikke noget, du bestiller på forhånd, det her. Så derfor går jeg bare ind og sætter feltet inaktivt. Det betyder, at jeg fjerner muligheden for at verificere det for den her leverandør. Det samme vil jeg gøre ved registreringsnummer, kontonummer, og på den der e-mail, jeg har sat op også, og på det Q-felt, jeg har lavet. Således. Så er der ikke ret meget mere, jeg kan gøre ved den her faktura-definition, udover bare at godkende den. Den siger til mig, at det ikke er alle felter, der er lært, men de er egentlig okay med. Hvis jeg skulle sige efter skolebogen, hvad I skulle gøre, så skulle I gå samtlige felter igennem og sørge for, at de stod til løn alle sammen. Men det kan også være at kan man sige, gøre lidt for meget ud af at optimere. Systemet er ret godt efterhånden. I gamle dage, der skulle man nok gøre det, men det er ikke nødvendigt længere at gå så meget i dybden. Nu prøver vi lige at smide fakturen igennem systemet en gang til. Og se, om den er blevet klogere. Det er nu kommet en ny en. Den er så gået til, nu har jeg en status complete. Det tegner umiddelbart godt. Og det vi kan se nu, det er alle de felter, som jeg ikke kan se på, de er forsvundet heroverfra. Det er kun de felter, som der er relevant for den her. Og vi har alle vores linjer også. Så det er den måde, som I kan man sige, går ind og optimerer på jeres fakturadefinitioner på. Hvis I skulle have, nu når jeg lige viser dig, der er spurgt med blyanten, den ligger hernede i venstre hjørne, hvor I bare trykker på den. På de nye versioner af Readsoft, der kan I også gå ind og lære den. For eksempel, er der en linje, som står meget anderledes. Hvis nu der er en fragtlinje, I gerne vil have med, så skriver den oftest ikke et stykke herude. Og i og med, at den nu har opbygget en viden omkring jeres linjer, at de består af 4 felter, hvor at antal står herude, det er det, der kaldes en struktur i en fakturlinje. Modtager lige pludselig en fakturlinje, hvor der kun står fragt og et beløb, så vil den ikke blive taget. For eksempel, det illustreres meget godt hernede, at den ikke går ned og tager det her med som en linje, fordi den simpelthen ikke har den struktur, de andre har. Er der nogen af dem, så skal I trykke på blyanten en gang til, og lige tegne den struktur også. Det vil sige, I går frem til varenummeret kun, og til totalbeløbet og tegner. Så ved den også, at det kan også være en struktur. Så for hver gang I bruger blyanten, så bliver systemet lidt klogere og klogere på, hvordan linjestrukturerne kan være. Der er også nogen, der bruger en linje, hvor det består af, altså hvis I skriver en større tekst hernede, og I kun skal bruge måske det øverste af teksten, og I skal bruge, man kan sige, beløbet står så nede i bunden af hele den her tekstblok, I måtte se. Så vil den også gå ind og lige skal have hjælp til at gøre det. Men det er ret nemt nu med at gøre det inde i Verify. Og jeg vil sige, at begynde at optimere på det i Optimize, det er virkelig besværligt og bøvlet. Så er der lige en sidste ting, jeg vil som I kan se, der står jo en masse ballade hen over midten af fakturen. Har den svært ved at læse og skelne mellem, hvad der er grafik og hvad der er tekst, så kan I også
Hvis vi lige prøver at zoome lidt ind. Sådan her. Så har vi det, der hedder filtre heroppe. Hvis I går op og klikker på filteret, de her 3 bolde, så kan I tegne hen over det element, hvor I kan se, at der er noget grafik, vi ikke gider se. Og der er de her forskellige filtre til rådighed. Vi kan, altså jeg kan ikke rigtig sige, hvad de gør, hvad jeg ser, men man kan prøve dem af og se, men er der noget, der gør, at vi får mest mulig grafik væk. Den her, den var faktisk okay. Den her er ikke så god. Erase, den er helt skidt. Den sletter alt. Den er god, hvis der står noget, som bare ikke vil forsvinde, og så kan I med fordel gå ind og lige tegne med filteret henover og sige, men få det væk, så kan systemet ikke se det. Det kan være en linje, for eksempel, der står alt for tæt på et beløb, så den altid tror, det er det tal, der står foran. Så kan I lige gå ind med en loop, han har sagt, og tegne et slettefilter henover. Men den her var måske meget god. Den kan vi bruge. Så på den måde kan man bruge filtre også til at hjælpe systemet til at blive lidt klogere. Eller ikke klogere, men læse bedre. Yes. Videre præsentationen. Hvad er det så, vi skal definere eller optimere på? Som jeg sagde, systemet bliver dårligere og dårligere, jo flere fakturdefinitioner der kommer, hvis det er nogen, som er dårlige. Og det, I skal kigge på, der ligger en masse statistik, som jeg lige gik ind og viste, det her med total og all-time total og så videre, og ident raten, og jeg sagde, at den var god, den var på 100%. Det vigtigste tal at kigge på, det er det felt, der hedder incorrect ident. Det er det, I ser herover. Hvis I klikker på overskriften, så sorterer den efter, hvor den tager det højeste tal øverst. Og I kan se, at jeg har en her, hvor der står 20.000 på, og 441 i total. Det, som det betyder, det er, at systemet har valgt den her leverandør 20.000 gange, og brugt en masse kræfter på at aflæse den faktura med den definition. Det, I så har gjort de 20.000 gange, det er, at I har sagt, det er egentlig skruet forkert. Jeg skal vælge en anden leverandør. Så det vil sige, at når I åbner fakturen, og der står det fra en koma, men I ser, at det er det faktisk ikke, det er fra den lokale købmand, jamen så skal I hen og vælge koma som leverandør. I skal hen og vælge og pege de felter ud, som I nu måtte have. Så det vil sige, at det, der højst sandsynligt er galt med sådan en, det er, at den måske har kommet til at falde over et logo, som kunne være ordet invoice eller faktura. Et eller andet gør i hvert fald, at den bliver ved med at vælge den forkerte leverandør. I kan vælge, om I vil bare vil slette dem, eller om I vil prøve at se, om I kan løse problemet ved at åbne dem op. Er det egentlig ikke brugt ret mange gange i forhold til, at den bliver bonget ud herop, så slet den. Og lad være med at tænke så meget over og holde fast i jeres definitioner. Systemet laver en ny, næste gang den modtager en faktura fra den leverandør. Ligeledes ligger der nogle fakturer, som er kædet op på den her fakturdefinition. Så advarer den jer lige om, at der ligger nogen. De vil forsvinde fra jeres Verify-modul kortvarigt, og så vil de komme tilbage igen. De sletter ikke nogen fakturer ved at slette en definition. Derudover så synes jeg, at I skal prøve at sortere på dem, der hedder all-time total. Det er dem, som I har fået flest fakturer fra i den tid, jeres definition har været i live. Og hvis I gerne vil optimere systemet mest muligt, jamen så gå ind og prøve at optimere på jeres top 20. Vi plejer gerne at sige, at hvis I kan få jeres top 20 til at være nogle gode definitioner, jamen så ryger 80% af jeres fakturer automatisk gennem systemet, uden I skal røre ved dem. Derudover så er der også noget, der hedder status 99 i Optimize-feltet. Og hvordan kan det så lade sig gøre, at de pludselig hedder det? Fordi de vil altid som standard hedde 0. Men Optimize-feltet, det er et, vi bruger, hvis nogen, der sidder og verificerer, har sendt den til optimering. Det vil sige, de sidder og optimerer på noget. Det kan for eksempel være, lad os tage udgangspunkt i det, jeg har prøvet at illustrere hernede. Vi plejer altid at få dem fra den her virksomhed, som jeg ikke lige har lyst til at udtale. De går altid igennem complete. Lige pludselig begynder den at være i tvivl om felterne. Der kommer op med field proposal, hver gang I åbner den, kan den pludselig ikke finde ud af noget som helst mere. Og det kan der være en årsag til. Det kan være, at logoet eller layoutet på fakturen har ændret sig. Og det vil I sådan set aldrig se, hvis I bare går ind i Optimize og prøver at optimere på den, fordi I vil ikke opdage ind i Optimize, at logoet, eller layoutet har ændret sig, hvis ikke I havde et skarpt øje på det.
Derfor kan man gå ind og bruge en funktionalitet, der hedder Save to Optimize, og den kommer jeg så ind på her. Optimize, det bruger I, hvis en faktura er tilknyttet en forkert leverandør, altså når I åbner billedet, så ser I en anden faktura, end systemet tror, det er. I kan bruge det, hvis der lige pludselig er mange felter, der ikke bliver fanget korrekt. I kan også bruge det, hvis den person, der sidder og verificerer, ikke er den samme som den, der sidder og optimerer. Og I kan bruge det til, hvis I ikke sidder og optimerer løbende. Det vil sige, I sidder egentlig og gemmer til en regnværsdag. Så i stedet for at sidde med et eller andet lille stykke papir, hvor I skal huske at optimere den og den og den og den leverandør, jamen så kan I bruge Save to Optimize. Jeg skal nok vise, hvordan. Og ligeledes, hvis I sidder og optimerer på nogle rigtig, rigtig gamle definitioner, så vil det være en kæmpe fordel at bruge Save to Optimize. Hvis vi lige prøver at åbne Verify-modulet igen, så finder I Save to Optimize op i Invoice-menupunktet, og så ligger det hernede i bunden næsten, Save to Optimize. Når I trykker på den, kommer der sådan en dialog op, hvor der er, I kan skrive, at I vil gerne optimere den her, og så kan I skrive en begrundelse hernede. Det er sådan det samme som at have en lille post-it, I sætter på en faktura, hvor I siger, at jeg vil gerne have, at du kigger på dato og ordrenummer, hvis nu er bare et ordrenummer på den her. Det er der ikke. Hvis I skriver de her informationer og siger OK, så har I allerede nu sendt den over til Optimize. I kan fortsætte med at godkende den og smide den ud af systemet. Men det, der så sker over i jeres Optimize-modul, så lige prøver, hvis I lægger mærke til, at der står 0 heroppe nu. Hvis jeg siger opdater, så står der nu 99. Så det vil sige, en af jeres kollegaer eller jeg selv har på et tidspunkt sagt, den her vil jeg gerne have, man kigger på. Derfor vil det også give god mening, at I faktisk går ind og optimerer på den. Som I kan se, man kan også lave nogle præudfyldte felter eller informationer, I kan skrive, hvis I gider så skrive det hver gang. Men hvis I skriver en god begrundelse til, hvorfor I gerne vil have den optimeret, så hjælper I hinanden. Det, som man så også kan se, går jeg lige tilbage til Optimize, det er, når I åbner en, der har Save to Optimize, så kommer dialogboksen op, at jeg vil gerne have, at der bliver kigget på dato og på ordrenummer. Og det, der er det gode ved at gøre det her, det er, at i stedet for, at I sidder og skal løbe alle igennem, og I kan huske, hvorfor den er sendt over, men så har I lige nøjagtigt at vide her, det er den og den, der skal kigges på. Udover det, så har vi også oppe i højre hjørne, det der hedder Learning Invoices. Den, som den står på default, det er den første, der kom ind i systemet, dengang I første gang modtog en faktura. Nu er de her jo så relativt nye, for jeg har lige lavet den her efter formiddag, men der kan godt være flere års forskel på de to. Så det, som man altid skal gøre, det er, at man skal gå ned og vælge den nyeste nye. Så får man også det nyeste layout med over. Og det kan jeg lige prøve at vise, hvor katastrofalt det kan være. Fordi nu har jeg prøvet at vise en her, hvor den første gang kom ind i 17, og så sendte de den til optimisering i 21. Og hvis man kigger godt efter på det screenshot, jeg har her, der kan man se, der. Hvis vi for eksempel afløftede fakturanummeret i det her område her, så kan man se, at lige pludselig, så står der ingenting længere her. Det er rykket et helt andet sted hen, det er rykket hernede nu. Så det vil sige, hvis ikke du fik det nye layout med over i Optimize, så vil du vil aldrig kunne optimere sådan en her og få den til at virke, uden at du får den nye layout med. Så, og det der sker, når jeg har vendt at optimere på den, og godkender, jamen så ryger den tilbage til status 0. Så kan man ligesom sige, så er den ud af systemet igen. Så har vi et andet. Er der nogle spørgsmål? Så er der et andet princip, som er godt at kende, det der hedder variant. En variant, det er egentlig bare muligheden for at have flere forskellige layouts for samme leverandør. Og det kan være godt i tilfælde af, at nu i det her tilfælde, der har jeg prøvet at vise en fra Man Truck. Der har de en afdeling i Greve, og de har en i Hvidovre. Og når den ene afdeling sender, så læser vi ordrenummer ved højre hjørne. Når den kommer fra Greve, så læser vi datoer. Så det vil sige, hvis ikke I havde en variant på den her leverandør,
så vil du hver anden gang få forkert information ind i det økonomisystem, hvis ikke du går ops på det. Så derfor er det rigtig god feature, at vi kan benytte varianter. Måden man laver en variant på, det er egentlig, at når du står i Verify, åbner en faktura, og du ser, hov, der er noget her, der er helt galt, vi er nødt til at lave en variant, så kan I gå op i beskrivelsesfeltet og skrive variant for eksempel. Vi kan skrive det kræve afdelingen. Når I trykker Enter, så skriver den til jer nu, at der bliver nu skabt en ny invoice-definition, og I skal være lige så præcis som muligt. Og det vil sige, at I skal hjælpe den med at lige fange felterne, hvis ikke at den allerede ved det. Og når jeg trykker OK til det, så resetter den min definition, og så kommer alle mine felter frem igen, hvis det er nogen, jeg har brug for. Nu har den så fundet næsten det hele. Den er bare lige lidt i tvivl om nogle af de her ting, altså. Men det er godkendt. Det, der så igen sker over i Optimize nu, så prøv at lukke den her, det er, at nu har jeg 2 definitioner på samme leverandør. Den ene, det er så Grene-afdelingen, og den anden, den der hedder 0, det er, den der har blankt beskrivelse, det er den første, der kommer ind. Den vil altid være blankt beskrivelsen. Så på den måde kan man sige, der har I mulighed for at se at have flere forskellige varianter på jeres suppliers. Og her der viser jeg sådan set bare, hvordan I kan skelne mellem de forskellige varianter. Når I skal vælge en leverandør ind i Verify, og der er varianter på, så kommer der en dialog op, at I kan vælge mellem de forskellige, hvis I vælger at skifte leverandør. Så fortæller den det på den her måde. Det burde ikke være nødvendigt at gå ind og fortælle systemet, hvordan at man skelner imellem de forskellige varianter. Men problemet er, at systemet oftest kigger efter et logo. Og i og med, at I på for eksempel den her faktura, der har du en tysk, og du har en engelsk faktura, men logoet står præcis samme sted. Det vil sige, når systemet finder et logo, så siger den, det er den, jeg vælger. Jeg gider ikke at søge efter mere. Så muligvis vil den have svært ved at læse sådan en faktura her, fordi at det ene øjeblik så leder den efter ordet Rechnung, og det andet øjeblik leder den efter invoice. Så muligvis hver anden gang vil den ikke kunne finde det rigtige fakturanummer. For ligesom at fortælle systemet, hvordan den vælger den ene variant frem for den anden variant, så kan man bruge de her identifiers, som jeg snakkede om i starten, hvor du har et logo, tal i det her telefonnummer. Og ved at gå ind og sige til den, at både et logo og et telefonnummer for eksempel skal findes, før du må vælge en fakturadefinition, så kan du også gå ind og sige til den, at ordet invoice plus logoet skal fremgå, før du må vælge den engelske variant, og Rechnung og logo skal fremgå, før at vælge den tyske definition. Og ved at gøre det, så kan du også få systemet til at fuldstændig adskille de forskellige varianter. Du kunne også for eksempel bruge det, hvis at en leverandør sender forskellige valutaer, og du har et kontonummer til hver. Så kan du også få den til at gøre det. Hvorfor så gå den kæmpe vej igennem Optimize? Men i bund og grund så handler det om, at vi vil forsøge på at få fakturerne til at gå igennem jeres system automatisk. Og det vil sige, at alle dem, som der står i jeres Verify-modul med status complete, dem kan vi faktisk få til at gå udenom jeres Verify-modul og gå direkte i jeres økonomisystem, så I egentlig ikke ser fakturerne i Readsoft overhovedet. Og måden I gør det på, det foregår ind fra enten Optimize, hvor I går ind i Settings og ned under Invoice. Og hernede kan I klikke af, at systemet må automatisk sende den igennem, hvis at den har opnået status complete. Det kan måske være en smule angstprovokerende, men I skal hele tiden huske, at systemet validerer alle felter. Og hvis der er en valideringsfejl, så vil den også gå ind og stoppe fakturen og sende den tilbage til jeres Verify-modul, selvom I har sat automatisk godkendelse på. Så skulle den lige pludselig en dag begynde at gå helt galt, så ser I den stadigvæk. En anden måde at gøre det på, hvis I vil være lidt mere struktureret i det, så kan man gå ind på fakturaprofilen i manageren, under indstillinger og under invoice.
Og herinde der er en, der hedder automatisk godkende efter x, altså x gange I godkender en faktura uden at lave rettelser. Så sidder den og tæller op og siger, når I, lad os sige, I sat den til 20. Når den så når til faktura nummer 21, så vil den sige til jer, at nu har du godkendt den her 20 gange uden at røre ved den. Skulle vi ikke bare sætte den til automatisk godkendelse? Og det er sådan en god måde, ligesom at blive påmindet om, men hvis det går godt 20 gange i træk, må det ikke også det går godt de næste 20 gange. Og igen, husk på, den dukker op i jeres Verify-modul, hvis der er fejl på. Så for dem, når I får faktura eller præsentation efterfølgende, så kan I lige se, hvordan I kan gøre det også, så I har det. I jeres manager-modul, der kan I også se inde i oversigten over alle jeres definitioner, hvilke definitioner I har sat til auto-approve. Det er sådan en meget god måde også lige holde øje med, om vi rykker på den. Jeg synes jo selvfølgelig, I skal få jeres top 20 til at køre igennem automatisk, så har I ikke meget at lave. Men det kan også være utopi at nå dertil, selvfølgelig. Det man også skal huske, det er, at optimisering, det er et her nu situation af en faktura, de kan sagtens ændre layout, de kan ændre skrifttyper. I kan begynde at modtage, altså hvis jeg har scannet noget førhen, nu får jeg det på mail, der kan lynhurtigt ske noget i fakturlayoutet. Så selvom noget kører godt i dag, er det ikke ensbetydende med at køre godt i morgen. Men lad være med at bruge alt for meget tid på at sidde og fejlsøge på fakturdefinitioner. Hvis I kun får dem 2 gange om året, så lad være at bruge mere tid end 1 minut. Men på den lange bane, der vinder I meget tid på at få jeres top 20 leverandør til at køre rigtig godt. Og det var sådan set, hvad jeg vil sige i dag. Der er 1 minut tilbage, så det er godt timet, må vi sige. Er der nogle spørgsmål, så må I meget gerne stille dem nu. Det lader det ikke til. Så vil jeg sige tak for i dag, og god arbejdsdag. Tak, og i lige måde. Tak. Yes, god arbejdsdag. Hej lige måde.